i dag er ingen ringer end Per fra Scotland Yard. Velkommen til. Per, kom du ind en gang her. Kasper Christensen. Ja, velkommen til, Per. Scotland Yard, siger du? Ja, Kasper, det er rigtigt. Og som vi ser her, så er det ruten, hvor det royale brudepar kører. Vi skal ikke være bange. Det er nemlig således, at Mary selv står for en del af sikkerheden. Hvis man kigger på hendes brudebuket, denne model, så har hun nemlig fået bygget den således, at der er lagt en kniv ind i buketten. Hold da op. Så bliver Mary angrebet meget pludseligt. Så vender hun omkring, fører buketten op, kniven kommer frem, og så støder hun den. Det er flot. I terroristen. Sådan der. Og det er en af de sikkerhedsforanstaltninger, som du har været med til at sætte på banen. Er det rigtigt? Det er Scotland Yard. Okay, godt. Vi skal nu se, hvor vi er på ruten. Jeg går ud, hvis vi lige, vil du have en af pindene at pege med, eller hvordan? Ja, disse to. Godt. Lad os prøve at kigge på en gang, hvor er vi henne af nu. Skal vi lige have rejst, vi har lige her. Hvor er vi henne af nu? Her har vi en lille udgave af kronprinseparrets karet. Ja. Vi skal forestille os, at der løber 50 heste i den her retning, som udgør en sikkerhedsrisiko. Og så er der 50 heste her bagved. Ja, men det er jo næppe sikkerhedsrisikoen, fordi det er jo ligesom øvet og sådan noget. Jo, hvis de skider. Ja. Det gør heste jo, det sker der ikke så meget ved. Det var vi ikke klar over i Scotland Yard. Okay, godt. Men hvor er vi nu? Nu kigger vi her. Her har vi for eksempel restaurant Ketchup, hvor vi har placeret en af de farer, de kommer forbi, nemlig Stig Tøfting. Det er Stig Tøfting, når det er farligt. Det er Tøfting. Ja, det er Stig Tøfting. Ja. Hvad sker der, når nu det royale par kører forbi der? Hvor er vi præcis nu? Her bevæger vi os ned mod pølsevognen på Kongens Nytorv, som også udgør en sikkerhedsrisiko. Hvordan det? Den er alt for stor. Okay. Jeg ved, at vi kommer lige tilbage til det her. Frank, Lasse. Jeg ved, at I har fået nogle spørgsmål fra nogle seere til Per fra Scotland Yard. Ja, det har vi blandt andet. Der er et spørgsmål her fra en TV2 Zulu-seer, der skriver, hvordan kan man egentlig holde styr på, hvem er hvem, når alle er bevæbnet til det her arrangement? Det er godt. Det er faktisk et meget godt spørgsmål. Ja. Hvordan holder man rede på, at man ikke pludselig skyder en betjent? Det er faktisk kolossalt svært at vide. Det vi skal regne med, det er, at betjenten, når han bliver ramt, siger, jeg er betjent. Og det er en kolossal god måde at vise det på, hvorimod terroristen eventuelt, hvis han har bare en lille bitte smule pli, vil sige, jeg er terrorist, når han bliver ramt. Men det mere kan vi ikke gøre pt. Godt. Vi prøver lige at kigge på nogle steder her på ruten. Vi har her Ketchup med Tøfting. Så har vi også her, jeg ved ikke, om vi kan se det på billedet, Sømod Bolcher. Ja. Hvorfor er der en fare ved det? Sømod Bolcher er en åbenlys fare, fordi der er bolchemasse ved temperaturer på op til 1500 grader. Men hvad skulle det gøre kronprinsparret, hvis du nu kører dem over forbi? Jo, der er en del af bolchemassen, som er ud af den såkaldte græskollektion. Hvad vil det sige? Det vil sige, at det dufter dejligt af grønt græs. Og hvad gør det? Dem bange, eller hvad? Det gør hestene glade. Vi risikerer, at hele baduljen optoget kører ind igennem Sømods bolcher. Ja, det bliver varmt. Vi tager lidt spørgsmål igen fra Lars og Lasse derovre. Ja, de er ivrige vores seere, og vi har blandt andet fået en mail fra Henrik, som sidder i Vandløs og gerne vil vide, de habitklædte mænd, som følger brudekaretten, hvad er deres kvalifikationer? Altså, hvad er deres uddannelse? Er det upassende? Ja, det er lidt upassende, for du skal bare forklare, hvad det er. Vi kan prøve at lege her, at det er mændene, jeg kører ind her. Og så, hvis vi siger, at... Nu kan vi tage det her over her. Så kan du prøve at se.
Ups, således der. Fordi jeg fjernet kejser Haikiri, og så over med hesten her. Så er der nogen, der løber ved siden af. Og hvad laver de? Jeg kan se det måske. De konfirmand-lignende typer, som løber ved siden af hestevognen, er for så vidt sikkerhedsvagter. Ja. Tak for hjælpen. Hvor er det, vi ender henne? Vi skal vel op til... Ruten går... Hvor jeg går op? Ja. Vi skal videre op omkring Kongens Nytorv, hvor der ligger en al-Qaida-terrorist. Det er godt, vi får øje på hende. Okay. Det skal jeg lige have sagt en af dagene til drengene. Ja, det skal jo være snart, så inden de ankommer der til, går ud fra. Hun sover. Så det er ikke nogen risiko. Altså sovende celler, som man kalder, det er der ikke nogen fare for. De skal vækkes. De skal vækkes simpelthen? Hvorfor skal de vækkes? Hvis de skal være farlige. Det skal de. De skal jo ikke være farlige. Det er eller købe pølser. Nej, det skal de heller ikke. De skal ikke... Vi skal ikke have dem fjernet. Vil det ikke være Vil det ikke være fordel at sende dem her ind? Altså sende rytter ind og så fjerne det? Det er rigtigt. Så sender vi bagtroppen ind, eller nogle af konfirmanderne, dem som løber her ved siden i deres flotte deres tøj, løber ind og pågriber den sovende terrorist. Det vi nu egentlig kan forvente, det er, at terroristen har sovet over sig, og vognen kører videre, og så bliver det farligt. Så bliver det meget farligt, fordi nu kommer vi op til Ida Davidsens smørrebrød. Og det er således, at i Ida Davidsens smørrebrødsafdeling, der er der altid æg på vejen. Hvorfor er der det? Det er Ida Davidsen drysser æg. Og det har noget at gøre med hendes alder. Når hun kommer op i de mange år, som Ida Davidsen har, så knopskyder hun æg. Fra kroppen, simpelthen? Fra kroppen. Og det er der rigtig gode penge i, men det er også meget irriterende. Altså det er for rovn, eller hvordan? Ja, det kan man godt kalde det. Og der skal man altså være varsom. Der kommer fløjt sig ind imellem så og gyder ud over æggene, men det sker gudskelov nok ikke i dag. Så ankommer det til sidst til Amalienborg, og er de så i sikkerhed? Det har aldrig været farligere end selve Amalienborg. Amalienborg er jo en slags rundkørsel, som det er umuligt at se en ende på. Og der skal man have et ganske tydeligt tegn for at ligesom at dreje af på et tidspunkt, hvis man ikke skal blive ved med at køre rundt i rundkørselen i... Hvor lang tid vil du skyde på? 2-3 minutter. 2-3 minutter, simpelthen. Ja, tak til Per fra Scotland Yard. Vi vender tilbage til noget med sikkerheden her, men også med om ruten. Hvor skal man placere sig, hvis man ser noget? Vi kan se på skærmen, at der stadig billeder fra, at kareten kører rundt. Og hvad er det egentlig, der sker lige i øjeblikket? Hvad laver publikum? Vinker de, eller råber de? Eller er der nogen, der kaster ris og blomster? Hvad siger I derovre, Lars og Lasse? Ja, lige nu så har